De finder ham ikke. De finder aldrig ud af, hvem manden er. Stridens kerne, det er, hvorvidt den her hemmelige agent, der har fået tilnavnet Frank, han har styret samtalerne inde i fængslet. Der er bare nogle ting, der ikke hænger sammen. En hemmelig agent har været indsat i fængsel for at skaffe beviser, der skal forsøge at opklare et næsten 7 år gammelt drab. Dagen igennem er folk fra nær og fjern strømmet til Elverparken i Herlev for at udtrykke deres medfølelse og sorg over drabet på en 32-årig gravid kvinde i aftes. Københavns Vestegns politi mangler stadig at finde både gerningsmand og mordvåben. Det er undercoveragenten Frank, der som indsat i fængsel har skaffet optagelserne, der spiller en nøglerolle i sagen om drabet på Louise Borglit. I retten er der blevet afspillet over 100 lydklip af samtaler mellem agenten Frank og den tiltalte. Tiltalte beskriver Frank som et barn, der gerne vil have slik og bliver ved med at plage. Vi gennemgår nogle af de vigtige pointer, der er kommet frem om den tiltalte og agenten Frank i retten. Hvordan lyder de her optagelser? Det er faktisk rigtig svært at høre, hvad der foregår på de her optagelser, fordi lyden er utrolig dårlig. Det her optagerudstyr, det er noget, der er placeret i cellerne, og derudover så er det personbåret af den hemmelige agent Frank. Signe Julie Andersen er retsreporter her hos TV2 Kosmopol. Hvorfor er det, at de her lydoptagelser skaber så meget debat? Det korte svar er, at det er fordi, at det er et stykke dansk retshistorie. Hun har været til stede i retten i Glostrup i maj og juni 2023, hvor sagen mod den tiltalte for drabet på 32-årige og gravide Louise Borglit er kørt. Hun var altid livsglad og bare rummede alle børn og voksne. Louise Borglit blev dræbt med adskillige knivstik på en gåtur i Elverparken i Herlev tilbage i 2016. Det er en mand, der kommer løbende ud fra parken. Siden da har forbrydelsen været uopklaret. Der derfor sidder smerteligt fast i Herlevs borgere. Men i 2022 mente politi og anklagemyndighed, at de har lydoptagelser, der er med til at bevise, at den tiltalte i sagen er gerningsmanden. Han nægter sig skyldig. Anholdelsen fandt sted i fængslet. Det havde de efter politiagenten Frank i 2020 blev indsat i Endermark fængsel ved Horsens, hvor den tiltalte afsonede en dom i en anden sag. Agenten skulle gøre sig gode venner med den tiltalte og finde frem til, om han var skyldig i drabet på Louise Borglit. Det er der kommet flere timer skjulte lydoptagelser ud af, men det er ikke sikkert, at de må bruges som bevis i sagen. Det var jo et juridisk drama, der allerede begyndte, da retsmødet var få minutter gammelt. Ifølge forsvarsadvokaten for den tiltalte har samtalerne mellem Frank og ham været decideret afhøringer. Og så gælder der i Danmark regler, som ikke er blevet overholdt. Hvis man bliver afhørt, så skal man have at vide, at man bliver afhørt, og man skal have at vide, hvem man bliver afhørt af. Man skal også have at vide, at man ikke har pligt til at udtale sig, og hvis man udtaler sig, jamen så kan det blive brugt mod en i en eventuel retssag. Men anklagemyndigheden er ikke i tvivl om, at de har optaget samtaler og ikke afhøringer, og at den tiltalte udtalte sig frivilligt til agenten Frank. Byretten i Glostrup besluttede, at man var nødt til at høre de her optagelser, før man kunne tage stilling til, om de kunne blive brugt i retssagen. Den eneste måde, man kan slippe væk fra drab, det er, hvis du ikke kender personen. Tiltalte er jo til stede i retten. Vil du ikke beskrive, hvordan han fremstår? Alle de gange, jeg har siddet i retten, der har han haft sit hår samlet i en lille knold op på hovedet, og så har han været iklædt noget løst siddende joggingtøj. Han er egentlig meget afslappet, meget rolig. Han er et par gange blevet irriteret derinde, men det er, når han har siddet længe i vidneskranken og har fået stillet mange spørgsmål, så har han godt kunne slå lidt ud med armene. Noget af det, som anklagemyndigheden ligger vægt på og bliver ved med at spørge tiltalte ind til under retsmøderne, jamen det er, hvorfor tiltalte har viden om nogle meget sådan konkrete detaljer om den måde, Louise Borglit bliver fundet. Blandt andet, at hun har fået skåret næsen af. Det er dog vigtigt, når tiltalte han beskriver det over for Frank, så taler han ikke i jeg-form. Han taler om gerningsmanden, og han taler om ham. Så på den måde siger han ikke direkte, at det er ham, der har påført de her knivstik. Han har stukket hende først, og så har hun røget ned på jorden. Så har hun fået kort næsen af, og så har han dræbt hende for at være sikker, fordi hun er jo gravid. Det er meget voldsomme detaljer, der ikke har været fremme i offentligheden. Tiltalte forklarer i retten, at han til en afhøring tilbage i 2018, hvor han også er mistænkt, bliver vist billeder af Louise Borglits lig, og han i den forbindelse bliver bekendt med, at hun har fået skåret næsen af. Når du stikker en højgravid dame i maven, mand, så skal du eddermame være langt ude op i hovedet. Jeg havde ventet til, at hun havde født barnet. Hvordan reagerer tiltalte på, når anklager forholder ham de her lydoptagelser, det der er kommet frem?
Han gentager gang på gang, det er snak, det er tom snak, det er bare noget, jeg siger. Det er noget, man gør i det kriminelle miljø for at prale, men det har altså ikke hold i virkeligheden. Han slår også flere gange på, at det er fordi Frank bliver ved med at spørge. Han går faktisk så langt på et tidspunkt, at han beskriver Frank som et barn, der gerne vil have slik og bliver ved med at plage. Og det er altså derfor, han til sidst ender med at give Frank de her oplysninger for ligesom at få fred for Frank. Hvad siger Frank om det? Frank mener ikke, at han har presset tiltalte til at tale om noget, han ikke ville, eller til at svare på nogle spørgsmål. Ifølge dækhistorien var agenten Frank i fængsel for at være i besiddelse af store mængder hash på Grønland, hvor han også havde begået vold mod en kvinde med en kniv. Der er ikke noget ved Franks dækhistorie, der er tilfældig. Og så havde han også dræbt en kvinde i Portugal, uden at blive dømt for det. Jeg er ligesom alle andre nysgerrig på at høre Franks stemme, og jeg gad også super godt se, hvordan han så ud. Da Frank skulle vidne i retten, blev journalister, tilhører og den tiltalte ført ud i lytterum. Og så kan vi altså høre lyden inden for retssalen, men vi kan ikke se, hvad der foregår. Jeg har den lille beskrivelse, som tiltalte har givet i retten, som er, at Frank, da han var indsat med ham, så gik han tit med hue, og så havde han et lille gedeskæg. Derudover er det også kommet frem i retten, at Frank efter sigende havde blondt hår, bare smykker og talte med en jysk dialekt. Jeg har lavet noget rigtig lort tidligere, som ikke skal frem. Hvad får vi at vide om hans forhold til tiltalte? Det afhænger jo lidt af, hvem man spørger, fordi tiltalte han er en anden opfattelse, men ifølge Frank, så er de faktisk rigtig fine venner inde i fængslet. Vi hører på et tidspunkt en lydfil. Frank kan ikke helt huske, om de laver mad eller de vasker op, men man kan i hvert fald godt høre nogle tallerkener, der skramler. Og så imens så kører der altså bare footloose for fuld udblæsning. Det virker jo egentlig lige pludselig som sådan en meget dagligdags situation. Men hvis man spidser ørerne og lytter godt efter, så kan man godt høre, at det, de står og snakker om, det er kriminalitet, de har begået eller kender nogen, der har begået. De finder ham ikke. De finder aldrig ud af, hvem manden er. Under retssagen afspillede forsvarsadvokaten en timelang lydoptagelse mellem agenten Frank og den tiltalte. Det er et lydklip, hvor Frank spørger tiltalte ind til, om han har nogen forbindelse til drabet på Louise Borglet. Frank bliver irriteret og skælder faktisk tiltalte ud, fordi han mener, han har talt uærligt. Der er bare nogle ting, der ikke hænger sammen. Ifølge DR og Ekstrabladet fortalte forsvarsadvokaten i retten, at den tiltalte siger, at han ikke har noget med sagen fra Elverparken at gøre 8 gange i lydoptagelsen. Hvad tror du så forsvarsadvokatens hensigt er med at bruge det her klip? Det er der flere grunde til, men jeg tror, en af dem det er jo at vise, at det er Frank, der styrer samtalen. Og at Frank ikke respekterer, hvad tiltalte ikke vil tale om. Men det afhænger meget af, hvilke ører der lytter, fordi man er ikke i tvivl om, når man sidder inde i retssalen, at forsvar og anklager, de er enige om, at de er uenige. Og så er de heller ikke enige om mere derfra. Retssagen var egentlig ved at være færdig, da den blev uventet afbrudt. For Østre Landsret havde i mellemtiden besluttet, at retssagen ikke måtte fortsætte. Der skulle tage stilling til, om optagelserne kunne bruges som bevis, før alt andet. Det er meget specielt. Jeg har i hvert fald hørt, at der er nogen, der har beskrevet det som et rap over nallerne til byretten. Vi har en video på vej, hvor vi undersøger, hvordan retten kan vurdere, om lydoptagelserne må bruges eller ej. Tak fordi du så den her video, der er nummer 3 om drabet i Elverparken. De to andre kan du finde her. Husk at abonnere på vores kanal, så du får besked, når den næste video er ude.